hiphop for mig, det er ligesom det her groovy, det løse, der er ikke rigtig nogen regler, men samtidig så er der også en masse regler, som man skal følge, man skal altså tænke over, for der er en masse teknik i det, men det er ligesom det her med, at det er ligesom meget mere ens, hvad hedder det, power, ens drive, hvad man lige føler, og hvad sangen lige gør for en lige der. Jamen, jeg er instruktør, fordi for mig det giver det en sindssygt stor glæde. Og det er også det her med at lære fra andre og se deres bevægelsesmønster. Det er jo det, jeg synes, dansen kan allermest. Det er det her med, at der ligesom er frie regler. Der er ikke nogen spilleregler. For mig der handler det rigtig meget om den her tyngde, der er i. Det her med at komme ned i benene, få et lækker groove. Og så er det egentlig en frihed for mig at få lov til at lave alt det der skøre og mærkeligt, man kan putte ind i hiphop. Og det der med at kunne sige, at i dag skal det være mærkeligt, i dag skal det være feminin, eller det skal være totalt street og grounded. Hiphop for mig er en paraply af sådan alle mulige forskellige nischer i den verden, altså i streetverdenen. Alt fra housen til det girly, til MTV-dance, til alt hvad man sådan ser og føler i virkeligheden. Hip-hop for mig, det er ligesom det her cool og loose og masser af fed energi.